Så har jeg fået mit dejlige P50 tilbage igen, og det blev 7.000 kroner for at få det lavet igen. Speedometerne, det var væk. Bliklyset var også væk. Og frontskjoldet har fået et ordentligt spars, så vi kom ind på tennisniveau, så der bare kører vi sådan her. Lige der. Og forskærmen ser fint nok ud, og det ser også godt ud. Og lugten er der stadig. Ja. Og så det her er ikke blevet lavet endnu. Det er fint nok, og så har nogle nye bliklys også, ikke? De er originale. Udstillingen er stadig det samme. Lad os lige høre, hvordan det lyder, for jeg kan ikke bruge en sammen. Okay, det kunne jeg godt have. Jeg tror bare ikke, jeg kunne nå den. Den er stadig virkelig varm, og så går ud af tomgang på grund af den er meget batteri og kold. Men jeg er så dejligt at få det tilbage igen. Det er det, så nu skal vi ud og trille, ud og køre. Yeah! Det er jeg ikke mere. Fuck, det blæser. Hold da kæft. Hvor tager vi hen i dag? Tager vi højre? Nej, vi skal kun højre. Lyngby. Krammebro. Lad os prøve at søge den der vej. Det er et eller andet jo. Nå, okay, vi kører en rundkørsel. Så kommer vi til Pøvejen, så skal vi til Bernsvej. Og så kører vi lige ud. Det er et eller andet jo. Altså det er noget, jeg har gode spejle på, så jeg kan ikke se, når der kommer nogen jo. Jeg kan kigge tilbage igen, men det... Så vi skal til den her vej. Dejligt, når bliklyset endelig fungerer. Der er Bernsvejparken. Der er hospitalet. Gentofte Hospital. Kan lige overhælde? Det kan jeg godt. Det regner det nu. Jeg skal høre mod markedet. Så bare med sin telefon helt væk i den. Jeg ser bare begravet i den. Det gør jeg opmærksom trafikken, mand. Hvad sker der med de unge? Sådan er det bare. Gentofte gave. Der bliver det op til jul, kan man se. Jeg kan godt huske her. Der lavede jeg... Så lavede jeg kravle i det der nu. Jeg hævde gang i det her med bedre med gang i huske. Oh my fucking god, mand. Så er jeg kø. Hele vejen igen. Så skal jeg tage teori. Den der køreskole der er der. Lige right der. Jeg må komme over her. Og så det derinde, der skal jeg tage teori til motorcykel der, så tager bil senere bagefter. Det er lige derinde. Det var sjovt. Nej, der er lige på cykel der. Man vil hellere passe på sin vejen er meget smal. Men du kan godt se, at hun rykker sig, når jeg kommer. Jeg er bare ved at køre. Så er vi en Kia. Kan vi gå i vej ind og hen? Vi skal ikke i Kia, vel? Nej. Så Kia, vi kan vej ind og tage den her vej. Jeg skylder til den der vej. Det ved jeg ikke. Nu tager vi den her vej i hvert fald. Så der var bare det.
Vi kan ikke lige køre nemlig. Så jeg godt kunne tage en McDonald's med til mave. Så jeg godt kunne spise McDonald's med, så... Nej. Kø. Ja, vi skal den der vej. Lad os køre den her vej. Og se hvad det ender med. Jeg kan bare se den der hos en pram af. Du kan køre 40 km, og jeg kører 37. Så er jeg bare ved at fortsætte lige ud. Jeg tror aldrig, jeg har været den her del før. Tror jeg sgu ikke. Hvad var det, jeg fortsætte? Okay. Går bare over. Det kan også Skal vi hvor vi er på vej hen? Fra Fortsæt Liv, eller hvordan? Kan vi hvor vi kommer hen til? På det Margo eller sådan noget. Jeg kan ikke på, jeg har ikke set på det Margo station. Her har jeg været før. Jeg sagde jo, jeg vidste jo Margo. Så vidste det jo Margo station det her. Så skal vi bare fortsætte lige ud. Det er lang tid for, at det bliver grønt. Ej, jeg er så kørt ned i sne. Lige ud. Så bare fortsætte lige ud hele tiden. Bare lige ud. Eller, så skal vi køre den her vej nu. Der står her, Borgens Køreskole. Og så skal jeg finde til, der har jeg nok en køreskole på vejen. Så hvilken vej skal vi til? Lad os køre lidt hen mod, jeg skal køre lidt rundt frem og tilbage. Den her vej. Så, ja. Margo. Jeg kender, jeg bor her i Margo. Hvor er der smalt her? Øverst i vævet der.
det er bare med at køre. Og jeg har et bibliotek, og der er sådan et bibliotek derovre i den der show. Hvor er det koldt i. Så er der sådan en eller anden skole der, altså der. Så hvor er vi på vej hen? Overhovedet. Jeg er koldt i. Vi kan fortsætte den her vej. Det kan sjovt det. Ja, det så kommer med. Så bare ved at fortsætte. Og fortsætte. Så grønt. Og der er grønt. Så bølge, yeah. Og 520 meter. Altså det Honda eller hvad det troede det var. Så du også ser vi det, også vores knaller der. Eller vi prøver det jo sådan. Altså, så der vi prøver det op som min knaller. Så fik jeg fuck, det blæser bare at stå det her. Fuck. Okay, hvad sker der lige med det her, mand? Hvad fuck sker der lige? 45. Hvad fuck? Hvad fuck skal der ske? Hvad fuck? What the fuck? Jeg kan få en bøv, jeg får nok en bøv til det her, men fuck, hvor er det fedt det her. Så det jeg siger, det bliver meget mere hurtigere. Okay, nu går jeg ned af. What the fuck? Du kører på næste lige vej, og så alligevel. Fuck, det går hurtigt egentlig. Hvad kan det være? Jeg gætter på, at det er 13, der er ødelagt den sådan noget. Det er ikke været ordentligt den her, det er ikke været ordentligt. Fuck. What the fuck, man? Okay, det er nyt det her. Det er virkelig nyt med den her knald. Før så er jeg rimelig dårligt på lige vej. What the fuck? Og det, jeg tror også det er en bakke sådan, men han kigger på mig som, jeg tror han talte til ham, så gjorde jeg snakke med mig selv med mikrofonen her. Fuck, det er underligt det der. Fuck, det er underligt. Tak. Okay. Jeg tror, at jeg trak sig ud til det eller sådan noget.